Alright, så kom der nye diske fra Innova Europe. Jeg havde jo fået investeret i nogle Glow Champions til sæsonen, aftensæsonen her. Og dem havde jeg da tænkt mig at bruge, og så kom jeg i tanke om, hvor ringe de var. Min turn har jeg spillet en sæson med sidste år. Kæft man, den forsvinder bare med det samme. Heksene, de er jo for vilde. Anyways, det jeg lige ville, det var, at jeg ville lige vise, hvordan det går med dem. Jeg havde jo jeg har spillet med Striken og med Leopard 3'en og med Turnen. Og så min DX Potter, Avian. Og som man kan se, så er der rimelig krudt på de nye. Nu får de lige noget juice alle sammen. Jeg har et par heks, fordi dem kan jeg godt lide. De lægger lige ud. Så Leoparden, Rock 3, Turn, Glow Avia, la. Der var en Gorgon. Også med Proton Glow. Rock DX Proton. Der er en normale heks, som du spiller med. Proton Glow, Leopard 3, almindelig Glow Champion. Og en Total Eclipse heks. Jeg får lige lidt mere alle sammen. Sådan der. Alright, let's see. Okay, jamen det er jo sådan det normalt ser ud. Alle de andres diske, heksen går meget godt, men de gamle endnu er Glow Champion, de begynder allerede at se lidt sløje ud, og hvad der er gået nu. 15 sekunder, 20 sekunder. Proto Glow, det ser sgu meget godt ud. De bliver ved med at lyse. Og så er der Gorgon. Den ser sgu også meget rimelig meget krudt i den. Total Eclipse over. Den har tydeligvis fået en lyserød en af. Jeg har også en blå et eller andet sted. Og de her heks, det plejer jo at være dem, der ligesom kan noget. Og dem er der også rimelig meget ild i indtil videre. Så, efter cirka et minut, hvis man er et par stykker, der spiller, så er det nok ikke noget problem, men hvis man måske er en 3-4 stykker, og man af en eller anden grund ikke er først, jamen eller sidst, så kommer man jo nok til at lede lidt efter de her Champion Glow, fordi ja, nu er der gået 1,5 minut, og de begynder sådan lige så stille at fade. Jeg kan godt fortælle, at havde vi været ude i en skov nu, uden for meget lys, så havde man sgu ikke kunne se dem. Man kan godt se dem stadigvæk lidt på kameraet, men de er sgu lidt svære at se allerede. Hvorimod de nye, de klarer sig meget godt. Når man sådan kigger ud over kameraet her, så kan man se, at de faktisk har det stort set, der er lige så meget krudt på, som på heksen. Og den orange, den klarer sig egentlig også meget godt. Man vil sagtens kunne finde dem herude i skoven, uden noget lys, som det er lige nu. Måske vil man også kunne det med Champion, men jeg begynder mere og mere at tvivle på, at man faktisk ville kunne funde dem. Og nu er der gået 1,5 minut indtil videre. Og nu er det jo også bare en potter, men den er der helt væk. Avian her. Så det. Nå, jeg tror lige, jeg giver den et par minutter mere, så vi kan se her. Det er en DX, den her rock. Den er begyndt at fade lidt mere end
end de andre. Man kan ikke rigtig se det på kameraet, men den har tabt lidt momentum. Det ser ud som om det er den, der først vil forsvinde. Ja, der er ikke så meget krudt tilbage i de gamle. Nu er der gået 2,5 minutter. Og der er stadigvæk fuld smadret på de andre. Altså ikke fuld, men rigelig til at man kan finde dem igen. Der er ingen tvivl overhovedet værre. Så nu har den så fået 3 minutter. Så skal man godt nok kaste langt, hvis man skal, eller skævt, hvis man skal være 3 minutter, når man kommer hen til sin disk. Og indtil videre, der er der ingen problemer med at se dem overhovedet. Hvorimod alle de gamle Glow Champion, de er i praksis, vel sagtens umulige at se. Alright. 4,5 minutter. Det går skide godt. Nå, jeg vil bare lige vise, hvorfor jeg nok ikke har nogen Glow Champions tilbage i tasken til om aftenen mere. Det var da helt skørt det her. Så yes, men det hedder vist Glow Proton fra nu af. Og så må de andre jo bare finde sig i at blive smidt i kælderen. Ja, seriøst. Okay, man kan jo så sige, hvis nu man er ude at gå, og så man har fået de gamle med, er det så et problem? Man kan jo bare tage sin lampe lige og køre henover. Jup. Og så kan de lidt igen alle sammen. Og det er jo rigtigt. Men det er sgu sjovere, når ikke man skal behøve at lyse på dem hele tiden, at man kan finde dem bagefter. Så yes, men det er skide godt. Happy. God vind.